hele. Hvad kan vi sige til det? Ja, men det er jo det traditionelle mønster, vi ser. Man kan jo se, at der er kommet lidt mere sug på bilen. Han er jo røget op i mellemvægt. Og jeg tror faktisk ikke, at han stopper i den vægtklasse. Han er stadig ung og udvikler sig hele tiden, og den stadig hårdere og hårdere træning, den udvikler også muskulaturen, og så vil han også automatisk blive tungere i vægt. Så det bliver spændende at se, hvad vægtklasse han egentlig ender op i, inden han skal ud i de store kampe, som vi forhåbentlig får ham se i. Der sidder Simon Welm, skal jeg se, som lige har vundet dig. Mikkel Kessler, 21 år. 10 år yngre end sin modstander. Mikkel Kessler! Og han er et populær bokser her i København. Ingen tvivl om det. Hans træner hedder Richard Olsen. Og han bliver modtaget med takfast bifald her i KB-hallen, hvor han nu entrer ringen. Mikkel Kessler! Og den amerikanske USBA udfordrer Kevin Hall fra USA er 31 år. Han vejer 74,2 kilo. Han har bokset 18 professionelle kampe med sejre i de 13. En kamp med en uafgjort og kun 4 pletter. Amerikanerens rekordliste. Til gengæld er 9 af de 13 sejre vundet på knockout. Mine damer og herrer, fra USA, Kevin Hall! Og herovre så har vi ham lige tilbage i KB-hallen. Han er 21 år. Han vejer 72,6 kilo. Han har bokset 17 kampe siden han blev professionel. Han har vundet dem alle, og her er de 11 vundet på knockout. Han er allerede placeret som nummer 11 på den europæiske rangliste, og han er af amerikanske bokseskribenter blevet kaldt Europas svar på Oscar de la Hoya. Men det vil ikke gøre med, han hedder Mikkel Hitman Kessler! Mand på point, men så er det siden blevet til yderligere 3 knockout-sejre, så han i alt er op på 11 knockout-sejre ud af de 17 sejre, han har i lige så mange kampe. Og første omgang i gang. En lidt speciel stil til ud af ham, Kevin Hall, han har. Og Mikkel Kessler, hvor den lige venstre skal ind af. Det kommer hurtigt. Ja, det der er med til at gøre Kessels ord, det er god, det er hans hurtighed i slaget og præcisionen. Og at kraften så også kommer af sig selv, det gør, at det bliver et meget kraftfuldt slag, han slår. Ja, han bruger ikke mange kræfter på sit benarbejde, Kevin Hall. Her. Og dybt derude med venstre. Det er som om Kevin Hall nærmest stiller sig op som en slange og venter på at få slangebid ind. Det virker som om, han måske har dyrket en anden kampsportsgren før boksning er kommet ind i billedet. Der er lidt thai-boksning faktisk over hans stil. Men vi håber, at han holder sig fra at bruge benene. Tunge slag, han kommer med sin venstre, Mikkel Kessler. Ja, han tager det stille og roligt og får lige så stille og roligt at finde ud af, hvad der skal til for at lukke Kevin Hall op. Ja, Mikkel Kessler prøvede jo altså ligesom Simon Welm at bokse i USA og fik dermed yderligere erfaring. Her slog han Israel Punch på knockout i anden omgang. Kevin Hall i første omgang koncentrerer sig mest om ikke selv at blive ramt.
kom ind med et dybt stød først, og det åbnede lige til ham. Ja, og Kevin Højby ramt, når han ryger tilbage fra toget der. Så stødet på Grunden til for Mikkel Kessler ikke at følge op på det. De gode takter, der havde i første omgang. Kevin Hall må have fået respekt for ham allerede nu. Ui! Dybt rystet af Rangel venstre. Og så er det højre. Ja. Men Erik Knudsen holder nøje øje med, hvad der sker nu. Det er nok meget klogt. Ja, nu kan godt gå lidt dybt, så åbent nu til løbestød. Og her er højre igen. Nu tror jeg, det er ved at være... Ja, han er ved at være klar til tælling, tror jeg. Det er jo sejler rundt, men det har synes jeg været hos Stig fra start. Ja, han virker. Han virker ikke helt klar, men... Og igen i højre, der går rent ind. Ja, højre var der. Her er venstre og højre. Gode kombinationer. Ja. Det er så hans sekundant, der bryder ind, og det burde måske være Svend Erik Knudsen, der har gjort. Og i ham endnu, så det er lige spørgsmål for timing rigtigt. Vinder på teknisk knockout, Mikkel Hitman Kessler. Teknisk knockout. Godt 1 minut ind i anden omgang. Tak skal du have.